danske regering til politiet. Han mener, at regeringen har afgivet falsk forklaring over for EU-domstolen. At afgive falsk forklaring for en domstol kan give op til 4 års fængsel. At afgive bevidst falsk forklaring for EF-domstolen for at beskytte sin egen industri, det tror jeg simpelthen ikke er sket før. Hans Christian Petersen, der ejer Laserdisken, mener, at den danske regering afgav falsk forklaring over for EU-domstolen i 1986 i et forsøg på at beskytte den danske videobranche. Og det er primært for at gøre opmærksom på, at det monopol, vi har haft siden 1988, bygger på en løgn. Med regeringens velsignelse har den danske videobranche fået nedlagt fogedforbud, så Hans Christian Petersen ikke længere kan udleje de film fra sin forretning, som den danske videobranche hævder, at de har eneretten til. Har regeringen i 86 efter din opfattelse bevidst løjet over for EF-domstolen, eller har de bare ligesom så mange andre ikke fattet, hvad det der med ophavsret det handler om? De har bevidst løjet for at beskytte den danske videodistribution. Det er der slet ingen tvivl om. Hans Christian Petersen gør sig ikke de store forhåbninger om, at statsadvokaten vil rejse tiltale efter hans anmeldelse i dag. Derimod håber han, at han kan skabe så meget røre, at den nuværende regering tager sig i agt, når hans sag i løbet af året skal for EU-domstolen. Og den her sag nu kommer fra EF-domstolen, der benytter de sandsynligvis samme rådgiver. Hvis samme rådgiver giver et falsk svar en gang til, så vil jeg jo vide det lige med det samme. Og så vil jo det hele den være politisk ansvarlig for det, og så vil den nuværende danske regering få ganske alvorlige problemer. Hans Christian Petersen finder det forkasteligt, at den mand, der rådgiver Kulturministeriet og Konkurrencerådet i det her spørgsmål, er økonomisk part i sagen, nemlig Hans Christian Petersens modpart, formanden for Videodistributørernes Forening, advokat Johan Slytter. At man kan narre de danske jurister, man kan narre Konkurrencerådet, og man kan narre Kulturministeriet, det betyder ingenting over for EF-domstolen, fordi der er ingen tvivl om, at dommerne ved EF-domstolen, de kender EF-retten. Det er usikkert, hvornår EU-domstolen tager fat på Hans Christian Petersens sag. Modparten har nemlig kæret indbringelsen til landsretten.